Nice guy. Yeah. So guy. You're a little jealous. Yeah. So. Sky. So. Peanuts. Haben die Ausnahme
Men det er okay, de gør det nu. Kom lige op til døren. Er du hønsen? Du er bange for at kaste åben. Prøv at kigge på mig. Er du hønsen? Ja. De gør ingenting. De flyver bare. Okay. Du behøver ikke at træde mig på fødselen. Prøv at se. Prøv lige at se, hvor de sidder. Prøv at gå hen og sige hej til gælden. Prøv at se. Prøv at gå hen og sige hej til gælden, Karl Sofus. Det er okay. Jeg er lige bare ved dig. Jeg er lige bare ved dig. Hvad var det, Storm? Det var dig, jeg troede, da jeg var bange for det. Hvad? Hvad var det, Karl Sofus? Prøv lige at sige hej til gælden. Prøv at kigge her. Den der stikker. Den skal du gøre. Du skal lidt udenom. Så kan vi sige hej til den her. Du må også gerne gå ind og sige hej. Ja, det er bare en gang. Åh, hvor de er søde. Hvor skal hun? Og de er så nye, de ikke har fået en navn. Hvad skal vi kalde dem? Vi havde fandt en bille den anden dag. Den skulle hedde Geo. Det var da en god. Sagde de. Ja, det var da godt. Er det piger eller drenge? Det er piger. Vi tør ikke det med drenge. Nej, det kan jeg godt forstå. Fordi det var også meget fristende, for der var også nogle søde drenge derude. Ej, hvor de er søde. Hvad skal de hedde, tror du? Så det kommer en, den er lidt mindre. Ja. Prøv at gå hen og sige hej til den, den gør ingenting. Jeg lover dig, den gør ingenting. Kom. Kom op. Prøv at se, den gør ingenting. Hej. Ja, den er ikke søde. Jeg har faktisk en indrød, og vi kan få fødder med. Gå lige op og hente den. Storm, du skal ikke gå med op på bakken, vel? Nej, jeg troede, du ville være bange. Er de søde? De er søde, hva? Storm, prøv at se igen. Hvad tror du, den siger? Kom. Æg mig. Du skal æge mig. Men prøv at se, hvad den skal med at sige æge mig. Lidt så stille. Du kan lidt så stille. Prøv lidt så stille. Lidt så stille. Lidt så stille. Godt lige at blive klødt heroppe mellem ørerne. Ja, det kan godt lige blive klødt heroppe mellem ørerne. Der kan de nemlig ikke selv nå. Ja, se. Prøv at du giver dem gulderhud. Prøv at se, der var en lille en der. Skal du ikke tænke de store? Prøv, du skal ikke løfte dem op. Sådan, ja. Rigtigt. Men det finder sig sgu. Nej. Hov, du skal give den, ikke? Lea. Samle den op igen. Lea, kan du samle den op igen? Kan du også prøve at give geden ind? Storm, husk det til geden. Husk at slippe den igen, Storm. Sådan. Det var sejt. Det var sejt, Lea. Prøv at se. Kan du høre noget? Er det der siger sådan? Er det åbne hånden. Der er ingenting til. Ja, du må gerne åbne. Hvad siger den? Ja, den er med. Hun snakker. Ja, hun sagde. Vi ved. Det var dejligt. Kan du ikke klø den, Karl Sofus? Gå hen og klø den. Gå hen og af den. Er der også den her? Den lille? Det var godt, Karl Sofus. Prøv at se, du kan også have den lille. Prøv at se den lille. Hvem er Storm? Skal du have den? Kan du hen og køre hende her? Ja, så prøv at du gå hen og have dem. Jeg kan godt have sige hej med dig. Goddag. Prøv at du gå og have hende derovre. Jeg havde faktisk nogle flere guldrødder. Nu bliver du lige lidt på spring. Er det en gæd? Mæh! Mæh, siger hun.
Du må bare sige hej. Thank you.
Eller hvad jamen, der look at you. Yeah. Oh, do hide up. Nice guy. Yeah. Hi, sir. Kan du komme ned igen? Oh God, du ligger i den. Sikker.
Ej, det var godt. Ja. Ja. Skal du også give hende noget mere? Vil du give hende til bedre? Ja. Ja, skal du også give? Kom. Kom. Kan den anden have derovre også? Så kan jeg lige se, om spy hun vil have. Så kan I gå hen. Jeg må også gerne prøve at give hende. Skal vi hen her? Nej. Ja, vil du give til sky? Det er mig. Skal du have noget mere madstof? Eller kaldt? Er du frisk i dag? Ja. Det er der.